I må altså have mig undskyld, og forhåbentlig på lovlig vis. Men jeg skal altså lige vende mig til det 21. århundrede. Jeg blev født i år 445 før Kristi fødsel i Athen, og dengang så verden meget anderledes ud. Eller det vil sige, at der er sket mangt og meget siden dengang, og det er på både godt og fuldstændig vanvittigt. Jeg mener, seriøst, Amerika. Hvem havde lige regnet med, at der rent faktisk lå et helt kontinent om på den anden side af jorden? Nu tænker du sikkert, at det hænger sammen med, at vi, de gamle grækere, troede, at jorden var flad. Men den slags bullshit kunne man altså ikke overbevise os gamle grækere om. Jorden er muligvis flad nogle steder, men ikke i Grækenland, hvilket skyldes, at Grækenland er placeret lige der, hvor hele 3 kontinentale plader mødes, hvilket betyder, at Grækenland i virkeligheden mest af alt består af bjerge på kryds og tværs, og bjerge er altså ikke flade, og det er jordkloden heller ikke. Det havde vi lært af de ioniske naturfilosofer, som mente, at der måtte være et kontinent på den anden side af jorden af den simple grund, at de troede, at alt, hvad der findes, har et modstykke. Hvis ikke, ville ingenting kunne eksistere. Mere om det i et andet og mere langhårdt afsnit af det græske testamente. Det der med, om jorden er rund eller flad, var heller ikke noget, vi som sådan brugte vores tid på at spekulere over de gode gamle dage. Der var mange andre ting, som var langt mere presserende for at få dagens gøremål til at nå sammen, præcis som moderne mennesker heller ikke bruger mange nanosekunder på at spekulere over, hvorfor solen står op i øst og går ned i vest, eller hvor mange kræfter, der i virkeligheden skal bruges for, at du og jeg kan lave os en kop kaffe, som vi kan nyde om morgenen i ro og fred, imens vi lytter til en podcast. Heldigvis var vi i det gamle Grækenland bevæbnet med en filosof ved navn Aristoteles, som tænkte mere over det meste end de fleste, og en dag sad han ned på stranden og fintænkte over, hvad han kunne se, nemlig skibe på havet, og dengang havde alle skibe sejl. Aristoteles undrede sig over, hvorfor at det altid var sejlene, som kom først til syne i horisonten, når et skib anløb havn. Dette kan kun forekomme, hvis man sejler på en bold, eller på jysk og latin. Bolde er runde, ergo jorden er rund, og apropos skibe. Vi gamle grækere var en slags uofficielle verdensmestre i kunsten at balancere på bølgen blå, uden at gå ned med mus og mand. Det hænger selvfølgelig sammen med den kendsgerning, at Grækenland også består af en guds velsignelse af øer, og hvis man skal samhandle med lømnerne på de andre øer, så er der altså ikke andet for, end man må kaste sig ud på det vinmørke hav, og det er efter devisen learning by doing, eller learning by dying, om man vil. Vi sejlede her, der og alle vegne rundt langs Middelhavets kyster med mere, men vi satte ikke kurs imod Amerika. Jeg kan forstå på det hele, at den ære skal tildeles nogle fyre, som andre kalder vikinger, men som jeg i et muntert øjeblik kalder anden generations mykenerne, bare for at se folk skifte kulør på et nanosekund. Rent faktisk var det os, som opfandt søkort, længde- og breddegrader, men disse er blevet opgraderet et par gange siden dengang, som så meget andet, og det er endda ovenikøbet i min egen levetid. Men når det er sagt, så skal jeg være den første til at indrømme, at skibsejlads anno lige nu og her, anno 2023, langt overstiger mine forventninger til, hvad mine efterkommere ville kunne præstere. Vores skibe var mikroskopiske i forhold til moderne transportskibe, som synes at være på størrelse med græske øer, og i øvrigt lavet af metal. Moderne skibe kan transportere enorme mængder af harpengud, og besætningen kan tælles på en hånd plus minus en finger eller 2. Endnu mere flippet er det at se, at det rent faktisk er lykkes for moderne mennesker at knække koden på, hvordan man skal flyve, men her er jeg faktisk en lille smule skuffet over tidshorisonten. Ja, for det der med at flyve var faktisk noget, vi allerede gik rundt og eksperimenterede med i det gode gamle Grækenland, længe inden vi opfandt vokalerne. Nu siger jeg godt nok vi, men jeg mener i virkeligheden en fyr ved navn Daedalus, som var en slags Ole Opfinder fra den sene bronzealder. Han blev meget berømt for at opfinde alt muligt mellem himmel og jord, heriblandt en labyrint på Kreta, hvor kong Minos af Knossos kunne indespærre den der dødsens farlige minotaur. Du ved, 50% mand, 50% tyr, 100% træls. Ja, og vinger, som skulle kunne bære ham selv og hans søn, en fyr ved navn Ikaros, men det faldt ikke heldigt ud.
Jeg havde nok i mit stille sind forventet, at guderne havde knækket flyvekoden lidt før brødrene Wright endelig fik sig snøvlet sammen til at lette fra jorden anno slutningen af det 19. århundrede efter Kristi fødsel. Eller på jysk. Verden er blevet meget større og afstandene meget kortere, siden jeg traskede rundt i det gode gamle Athen og skrev alenlange vittigheder om prutter og politikere, der begge insisterede på at tage magten i rummet, og hvor vanskeligt det er at skelne dem fra hinanden. Ingen arbejder længere i marken, og byerne er enorme, befolket af mennesker, som vågner hver eneste dag for at iklæde sig et moderne jæger-samler-kostyme, for derefter at gå på jagt i hinandens lommer efter en valuta, som er lavet af luft. Ja, alt sammen i håbet om, at man kan udleve drømmen om, at man skal være noget for sig selv, før man kan være noget for andre. Fødevarer er pakket ind i noget, der hedder plastik. Stridsvogne kører ikke længere på heste, men på døde dyr, som man henter op for det dybe Tartaros. Guds hus er åben for invitation, men lukket for såvel pligt som forslag, og jeg siger det bare. Den var ikke gået hjemme i det gode gamle Athen. Vi vidste nemlig godt, at man ikke kan sætte evolutionen i bakgear, og at slægter altid følger slægters gang fra de voksne, som føder børn, og ikke omvendt. Vi vidste godt, at man skal være noget for andre, før de kan være noget for andre, og at dem, der er noget for sig selv, er noget for sig selv. Eller i poetiske termer. Hvis man spytter på guderne, så spytter guderne igen. Og hvis man vender ryggen til Gud, så vender man ryggen til alle de mennesker, som man ikke kender personligt og intimt, præcis som alle andre væsener på kloden i kategorien dyr, som heller ikke tror på hverken guder eller på det gode i naboerne af egen art. Homo sapiens, altså du og jeg, er ikke født til at kunne sameksistere med mere end mellem 30 og 40 andre homo sapiens, præcis som alle andre primater på kloden. Sådan er vi genetisk indrettet, og vi kan ikke indsætte et gen, som gør os i stand til at overkomme denne biologiske begrænsning. Et sådan gen findes nemlig ikke, hverken i os eller noget andet sted i biologien. Alle arter og alle individer er genetisk bygget til at ville vækste. At kunne sameksistere med mere end 30-40 andre homo sapiens kræver, at vi alle sammen begrænser os, og intet væsen er genetisk udstyret til at begrænse sig. Men vores forfædre opfandt et trick længe inden de for ca. 30.000 år siden besluttede sig for at vandre ned på den sydligste del af Balkan i håbet om at finde føde. Vores forfædre opfandt guder, som man kunne tro på eller lade være, men hvis man valgte at tro på den Gud, så valgte man at følge de retningslinjer, som guden nu engang udstak, som i virkeligheden er helt konkrete instruktionsmanualer, skrevet af homo sapiens, for hvordan vi skal opføre os, det vil sige begrænse os, for at kunne nedbryde den frygt og angst, som alle andre arter på kloden har for deres naboer af egen art, som de ikke kender personligt og intimt. Vi, homo sapiens, er den eneste art på kloden, som tror på guder og som kan følge retningslinjer, der begrænser os. De andre dyr vil skide på regler, lige fra at man ikke må slå sin nabo ihjel og bolle med hans hustru over hastighedsbegrænsninger til gentleman-aftaler. Alt sammen bare noget, vi har fundet på, og derefter forsøger at lege i håbet om at få homo sapiens til at kunne sameksistere i klump med fremmede, som man aldrig nogensinde vil møde, men hvis eksistens og ve og vel, man afhænger af. Gud våger ikke over menneskeheden, men det gør homo sapiens, men kun hvis den altså kan lære at opføre sig menneske. Vi er den eneste art, som kan lære at være noget for fremmed af netop egen art, så de kan lære, at man skal være noget for fremmed af egen art, det vil sige styrke vores konkurrenter i en kamp på liv og død, fordi vi med fiktioner uden objektiv virkelighed kan forvandle konkurrence til samarbejde og løfte opgaver, som kun guder kan, som for eksempel at hente kaffebønner i Amerika i gigantiske skibe lavet af metal og bygge huse til guder, som ikke findes i virkeligheden. Det kan de andre dyr bare slet ikke finde ud af. De kan ikke se meningen i at skulle bygge huse til guder, som ikke findes, og de kan ikke se formålet med at styrke sine konkurrenter i en kamp på liv og død. Alle andre dyr lever efter devisen om, at de skal være noget for sig selv, før de kan være noget for deres unger, og har derfor ingen interesse i at bygge huse til guder. De andre dyr
har ingen idé om, hvordan man skal lege Gud. Det vil sige opføre sig begrænsende. Det vil sige at kunne sætte en dæmper på egne ambitioner. Bevares. De andre dyr passer på hinanden, og de forpligter sig også efter sociale normer, standarder og regler, men kun i deres egen meget lille gruppe. De andre dyr har ingen forpligtelser over for fremmede af egen art. De har travlt med at sørge for alle i egen klan, og naboerne er bare nogle røvhuller, som kun tænker på at vækste, præcis som de selv gør, som for en chimpanse betyder, at det gælder om at få fingrene i alle de gode bananer og alle de bedste damer. Det vil sige alt, hvad man skal bruge for at kunne vækste. I det gode gamle Grækenland vrimlede det med guder, og vi gjorde vores ypperste for at bygge huse til dem alle sammen, og især de olympiske. Nu kaldte vi dem bare ikke huse, men derimod templer, og andre kalder dem kirker eller moskéer, men i virkeligheden er det same. Guder findes ikke i virkeligheden. Vor herre er lige så virkelig som Odin og Zeus, Amon-Ra og Apollon, Shiva og Afrodite, og jeg kunne blive ved og ved og ved. Det vrimler med guder på jord. Eller det vil sige, at det vrimler med historier om guder. Det vil sige regler for begrænsninger i mange varianter, og det på tværs af samtlige kulturer på kloden. Fælles for dem alle er, at de har bygget huse og altre for disse mange guder, og man har til alle tider anset det som en pligt at besøge disse huse for at ofre og tilbede guderne. Pligter er opgaver, som vi må og skal tage på os for at få livets ender til at nå sammen. Sådan virker det for alle arter på kloden. Eller på jysk, hvis man vil have noget at spise, må man lette røven, og hvis man ikke vil miste 50% af sine klanmedlemmer natten over, må og skal nogle på skift sørge for at holde vagt i en verden, hvor dyrene har for vane at æde hinanden i et system, som vi har valgt at kalde fødekæden. Alle sociale arter har sociale forpligtelser, som de skal udføre, og hvis de ikke magter den opgave, uddør arten. Evolution handler ikke, som mange har for vane at tro om det stærkeste individ, men derimod den stærkeste art. Eller det vil sige den art, som på tværs af generationer er bedst til at kunne samarbejde internt om at få lov til at forblive at være en gren på det evolutionære stamtræ. Uden interne forpligtelser visner den evolutionære gren. Men Homo sapiens har mange flere forpligtelser end de andre væsener på kloden, fordi vi har som den eneste art lært, at man med pligter kan afinstallere den frygt, som forhindrer alle de andre arter i at kunne samarbejde med deres naboer af egen art. Hverken chimpanser eller spidsmus ringer over til naboen for at spørge, om de ikke lige kan passe deres unger, mens de selv tager på arbejde, og de deler hverken opskrifter, gode idéer eller afslører, hvor alle de gode bananer har gemt sig. Næh, du gamle. De andre er nogle selviske røvhuller, som kun tænker på, at de skal være noget for sig selv og deres egen familie, og de skal ikke nyde noget af at invitere konkurrenter indenfor i kommunen. Konkurrenter har for vane at hapse alle de bananer, som konkurrenternes konkurrenter havde udset til sig selv. Man kan derfor ikke få hverken chimpanser eller spidsmus til at møde op kl. 10 søndag formiddag til gudstjeneste i et hus fyldt med andre chimpanser og spidsmus, som de ikke kender i forvejen. De ville ikke kunne koncentrere sig om selve gudstjenesten, ene og alene af den grund, at de alle sammen er ved at skide i pelsen af skræk over at være omringet af medlemmer af egen art, som de ikke kender personligt og intimt. Sådan er det også for Homo sapiens, hvilket ofte kommer til udtryk i form af generte børn, som i virkeligheden er bange, fordi de er utrygge i mødet med fremmede af egen art, som de ikke kender personligt og intimt. Sådan er det også for Homo sapiens. Det kommer ofte til udtryk i form af generte børn, som i virkeligheden er bange, fordi de er utrygge i mødet med fremmede af egen art, som de ikke kender personligt og intimt. Eller på jysk. Vi er alle sammen genetisk kommet til verden med det, som i evolutionære termer vel bedst kan beskrives som en sund portion skepsis over for fremmede af egen art, men hvis vi ikke lærer at overkomme den skepsis, udvikler den sig og bliver til det, vi kalder social fobi i mange varianter, heriblandt stress, depressioner, PTSD og bla bla bla, som alle bare er fiktive beskrivelser af Homo sapiens, som bittert har måtte erfare, at næstekærlighed ikke har en objektiv virkelighed, og at mødet med fremmede af egen art beror på Homo sapiens evne til at opføre sig troværdigt og dermed begrænsende, så vores børn lærer, at man ikke behøver at være bange for fremmede,
som formår at lægge bånd på egne lyster, ambitioner og intentioner. Eller på jysk. Guds hus er et hus, hvor vi har pligt til at komme og tilbede Gud, som er alle de mennesker, vi, grundet vores intellektuelle biologiske begrænsning, ikke kan kende personligt og intimt, og sammen med dem lære, hvordan vi alle sammen skal begrænse os, så vi kan afinstallere frygten i dem, som skal arve både livet og jorden efter os. Nemlig vores børn, både dine og mine, og alle dem, vi ikke kender personligt og intimt, så de kan lære at tro på det bedste om hinanden, så det ikke ender med, at vi alle sammen tror det værste om alle dem, vi ikke kender, præcis som alle andre væsener i kategorien dyr, som ikke drikker kaffe om morgenen, lavet på bønner, hentet på den anden side af kloden, men som derimod må nøjes med at spise og drikke, hvad de kan finde i eget bur. Der findes nemlig et alternativ til pligt, og det kaldes tvang. Den eneste forskel er, at vi med pligt sætter hinanden fri, og med tvang sætter vi hinanden bag lås og slå. Nu tænker du muligvis, at man da ikke kan sætte alle mennesker på kloden i bur på en og samme gang, og det er også sværere, end man umiddelbart skulle tro, men den slags har det moderne menneske lært at overkomme med retorik og andre værktøjer. Man skal bare kalde buret for et hus, og udstyre samtlige mennesker på kloden med elektroniske apparater, hvorpå de i døgndrift kan blive mindet om, det vil sige læse, høre og se, at det kan være dødsensfarligt at gå ud af døren, fordi man kan blive ramt af en pandemi, som ikke findes i virkeligheden, og møde naboer, som er potentielle narcissistiske psykopater, som ikke kan lægge en dæmper på deres egne lyster, deres egne intentioner og deres egne ambitioner om vækst. Guds hus er vores hus. Vi er Gud, og i Guds hus skal vi lære at værne om alle, både dem vi elsker overalt på jord, og dem vi ikke kender, så vi med pligt kan sætte hinanden fri. Velkommen til podcasten Det Græske Testamente. Mit navn er Aristofanes, og jeg ser det som min fornemmeste opgave at trække bukserne ned og løfte op i kjolerne på de mennesker, som vi bor side om side med, og som tror mere om sig selv, end hvad godt er. Det er ingen hemmelighed, at mennesker kan finde på at sige en masse sludder, og gerne for sin syge moster og for egen vindings skyld på bekostning af alle andre, og den slags mennesker er i virkeligheden nogle kedelige fyre og irriterende madammer. Eller i poetiske vendinger. Jeg er folkets stemme, den dybe og ulmende røst fra dæmens dyb. Eller på jysk. Jeg er her for at sige det, der skal siges, om det, der er værd at sige noget om, men som de fleste tiger omkring, at den simple grund, at de er ved at skide på gulvet af skræk over at komme til at træde ved siden af dydens smalle sti, som vi på oldgræsk kalder doxa, den offentlige mening. Nu er det bare sådan med den der doxa, at den hele tiden skifter form, og det i takt med den nonsens, som vores meningsdannere lukker ud i tide og utide, også kaldet politisk korrekthed, og den er unægtelig søvndyssende. Ja, eller i værste fald ophidsende, og kan få helt almindelige søde og rare mennesker til at begå vederstyggeligheder, som de bagefter både fortryder og ikke vil indrømme. Ingen nævnt, ingen glemt. For meget kan man sige om moderne mennesker, men de har for vane at danse med lede, Gud inden for selektiv hukommelse og andre næsvisheder. Den slags har det med at lægge sig i pæne bunker, som bare venter på højrebenet, og til folk, der ikke lige ved, hvem Aristofanes er, så kan jeg fortælle, at jeg blev født i år 445 før Kristi fødsel i Athen, hvor jeg voksede op og gjorde mit ypperste for at forvandle komikken til en kampsport. I virkeligheden hedder jeg Kåre Nissen og har skrevet denne podcast, Det Græske Testamente, som er en lang fortælling om alt det, vi gør for kærlighed, og det er på både godt og knap så heldigt, og om alt det, vi ikke må glemme, nemlig hinanden. Vi er mennesker, eller det vil sige, at vi er homo sapiens, og menneske er først noget, vi bliver, når vi kan finde ud af at frelægge os vores personlige ambitioner til fordel for andre homo sapiens, som vi ikke kender personligt og intimt. Den sport kan de andre dyr slet ikke finde ud af, og det kan homo sapiens heller ikke, medmindre vi bliver mindet om det igen og igen, og så igen. Menneske er ikke noget, man er, men derimod noget, man gør. Og hvis du kigger ud af vinduet, både imod øst og imod vest,
vil du sikkert kunne ane, at homo sapiens kan menneske på mange forskellige måder, og at det ikke altid er skide heldigt. Man kan nemlig menneske godt, og man kan menneske skidt. Kronik kommer af ordet kronos, som er navnet på den gamle overhund blandt naturens buldrende kræfter, nemlig tiden, som til syvende og sidst overvinder alt og alle, inklusiv doxa. Denne serie af kronikker er skrevet med henblik på at rense ud i doxa, så vi kan komme i gang med det væsentlige, nemlig at værne om dem, vi ikke kender, så vi alle sammen kan blomstre som de smukke mennesker, vi kan være, hvis vi bliver befriet fra nonsens og andre myter. Det vil glæde mig, om du lyttede forbi. På genhør.